Ja, vi skulle så besvare nogle spørgsmål i forhold til en dokumentar, vi har set, som er Testamentet. Og vi vil starte med en kort præsentation af dokumentaren. Og Henrik har store problemer. Hans kæreste er skredet, og hans stof- og alkoholmisbrug er helt ude af kontrol, og han står i dyb gæld. Da alt ser mest dystert ud, og hans problemer føles uoverskuelige, bliver en dør åbnet for ham til et nyt liv. Henriks meget velhavende bedstefar dør og efterlader ham en stor mængde penge. Men løftet om penge gør, at en sand krig bryder ud i Henriks familie, og mange års svigt og forræderi bliver afsløret undervejs. I testamentet bliver vi introduceret til Henrik Ernst Steffensen og hans bror Christian Peter Ernst Steffensen. Brødrene bor i det mørke Jylland, hvor de hele deres liv har fået at vide, at de vil få en stor arv, når deres morfar dør. Og det er denne, de går og venter på fra familien i Tyskland. Deres tid går med stoffer, alkohol og endeløse konflikter, med forestillinger om en fremtid som økonomisk velstillet, men den længe ventede arv i ryggen. Henrik og Christians mor er år forinden gået bort, og de står derfor som arvinger til morfarens formue. Forventningerne om, at arven bliver begyndelsen på en lang række interne familiekonflikter, der bringer mange års svigt og skandaler frem i lyset. Her er der så tale om en observerende dokumentar. Der er anvendt den observerende fortælleform, hvor fortælleren ikke forklarer, hvad filmens formål er. Fortælleren er en flue på væggen, og der bliver ofte benyttet håndholdt kamera, der giver seeren en oplevelse af, at man er til stede. Faktakoderne dominerer fortællemåden, da der er brugt autentiske personer i filmen, og virkeligheden bliver gengivet. I enkelte scener, som f.eks. den scene, hvor Henrik sætter ild til et kors, dominerer fiktionskoderne, da der bliver lagt stemningsmusik ind over, hvor musikken med til at dramatisere det. Henrik han er lillebror til Christian, og han har samme misbrug som Christian, bare ikke helt på samme niveau. Hans forhold til konen går ned ad bakke, og Henrik er faktisk tæt på at skrive under på skilsmissepapirerne, fordi hans far mener, at han vil blive brugt af konen, der hvor han så skal arve en del penge af moren. Og selvom at hans misbrug fylder meget, så er han mere tilbøjelig til at komme videre med livet end Christian, da han ikke har samme opgivende følelser som sin lillebror. Christian han er storebror til Henrik, og han har et voldsomt misbrug og har en opgivende tilgang til livet. Hans krop udstråler, hvad han har gået igennem og hvad han oplever nu. Han er slidt, har en tør, uren hud, tidlige rynker, og tøjet han har på er mørkt, og det er også meget slidt. Henrik og Christians far er kun filmet, når han er ved at give sønnerne råd i forbindelse med pengene, de arver fra deres afdøde morfar. Han bliver fremstillet en smule bagklog med en kritisk tilgang til familien og pengene, og han tror på det værst tænkelige, mens Henrik er mere naiv og tror ikke på at deres moster kunne finde på at snyde dem. Overordnet set er deres fælles forhold til hinanden sådan ret forvirrende, fordi Christian og Henrik har det forholdsvis normale søskendeforhold, men det ender ud med, at tilliden til Christian bliver brudt, fordi han ikke er til at stole på. Deres familieforhold går op i én ting, og det er penge. Og penge er med til at skabe problemer og brud i familien, og det bliver vist med halvnære billeder og lange klip med samtaler, hvor de enkeltvis snakker med hinanden. Det hjælper seeren med at se følelserne, og de lange klip hjælper med at forstå problemet, og at man derfor er afklaret som seer. Der er ofte nærbilleder af Henrik, som er med til at forstærke følelserne i hans ansigt, og der bliver brugt en blanding af nærbilleder og halvnære igennem hele filmen. Enkelte gange er der også brugt totalbilleder og supertotalbilleder i forbindelse med slutningen af filmen. Og de virkemidler er brugt til at sætte fokus på Henriks tanker og en form for overdrivelse. Kameraet er håndholdt for at skabe det så normalt som muligt, altså naturligt, og der er få klip, hvilket forstærker den autentiske følelse af dokumentaren. Der er filmet med normalt perspektiv gennem hele filmen. I en dramatisk scene af dokumentaren sætter Henrik ild til et kors, hvor der hænger et billede, eller hvor der hænger billeder af hans familie, og der er der brugt synkron lyd blandet med asynkron lyd. Der er lagt rockmusik ind over scenen, som forstærker Henriks vredesudbrud, og lyden er med til at skabe dramatik i scenen, og
dermed hjælper det også med at fremstille Henrik som vred og frustreret. Faktakoderne dominerer de filmiske virkemidler i det, der er taget afsæt i virkeligheden. Christian Sønderby Jepsen tager udgangspunkt i virkelige personer og filmer i deres miljøer uden at opdigte urealistiske hændelser. Instruktøren gør sig lidt muligt opmærksom på sig selv med håndholdt kamera, liveoptagelser på stedet og en neutral komposition. Christian Sønderby Jepsen er med til at skabe den autentiske stemning i filmen i form af, at han netop har valgt at filme på den måde med håndholdt kamera. Man føler som seer, at han er med i hver situation, og at han spiller en kæmpe rolle i forhold til Henrik. Man føler, at de knytter et bånd til hinanden på kort tid, og han giver et godt indblik i deres familieliv. Henriks motiv for at medvirke i filmen er, at han skriver en brev til instruktøren, hvor han kort fortæller om sin situation. Da han skrev brevet, var han fuld, hvilket betyder, at der ikke har været store overvejelser bag det, og derfor har været en spontan beslutning. Han har selv syntes, det var en ekstrem situation, han har været med i, og han vil gerne være med til at fortælle den historie til andre. I et interview med Christian Sønderby Jepsen nævner han, at han ofte har fået spørgsmål om hovedpersonen Henrik performer for kamera. Her svarer han, at Henrik er på den måde, og han performer i sit eget liv.